Hvad sker der nu? Prøv at spørge, om du kan også. Nå, Oxan, hold kæft. Nu røven. Spørg, hvad hans speed er, når han cheater. Jeg skal du ikke spørge mig, når han cheater, din idiot, så ved jeg, at han gør det, din idiot. Men er du helt blæst, eller hvad? Eller bare spørg, hvad fly speed er på det. Et eller andet. Nej, nu skal du kæft, nu kan jeg optage det. Nu gør han det. Idiot, mand. Altså, fucking faggot. Prøv at flyve ud med ham. Hvad? Flyv ud med ham. Nej, jeg gider dig. Jeg har sagt, at se ham her. Jeg er ikke idiot. Prøv at skrive catch me, og så flyve op. Nej, der er ingen grund til at få mig til at bande os, for jeg gider ikke sådan, at jeg vender med ham her. Tager den her, eller? Jamen, du skal jo få ham til at bruge det. Det har han jo lige gjort, man. Hvis du tjekker skærmen en gang imellem, så kan du se, at han gør det, din idiot. Jeg så det godt, men det bekræfter ikke noget. Er der sådan, der hopper op i luften, og så svæver rundt, eller hvad? Flyver lidt rundt omkring, eller hvad? Det bekræfter ikke, at han hacker, eller hvad? Nej. Er du dum, eller hvad? Er du bare helt shotgun-hovedet, eller hvad? Du er nok på din hukommelse i hovedet, må jeg sige. Han har lige bekræftet det snyd. Når jeg er lige færdig med det her, så når... Okay, jeg har for... Jeg skal få det til at gøre sådan, at jeg kan se mit navn. Hvorfor? Fordi så kan jeg jo se, så kan jeg tage et screenshot af det, han skriver på Skype nu, at han bruger hack. Og så kan jeg jo bevise det med det her video her, lort, jeg laver her, så kører sammen. Så skal jeg bare lige, når jeg er færdig med besøgeren, så flyver jeg væk og skriver, at jeg er ikke en del af det her lort her. Så det er ikke mig, der er hacker her. Og de kan ikke høre. Der er ikke lyd på... Jo, det tror jeg nok, der er. Men det kan også, hvis der nu er en, hvis vi nu heldig nok, så er der nok en dansker, der måske er GM, det ved jeg ikke, om der er. Men hvis der nu er det, så kan jeg jo nok også forstå, hvad vi skriver. Har han eller meget? Kan du kun optage ind i spillet med det der? Nej, jeg tror sådan optager det her, det ved jeg ikke helt. Ved du hvad, Martin, du har fået nok, bare stop det. Ja, det har jeg også allerede. Skal jeg bare skrive en join ban, eller hvad? Nej. Hvad skal jeg skrive, så bare skrive en? Nej, bare lad være. Han skal ikke se den komme. Det er så dårligt til. Hvordan kommer jeg væk herfra? Jeg er sgu ikke dårlig til at leve. Skal jeg bare nakke ham så lige skride, eller hvad? Og så report det til en GM. Jeg ved ikke, om du skal gøre det inde på hjemmesiden. Skal man det? Hold nu bare kæft. Det tror jeg, man skal.
Jeg ved faktisk ikke, om optaget derinde, for så skriver jeg det bare lidt på den anden sådan her. Jeg synes, det er dårlig kvalitet, altså jeg skal nok lige vente på det fokuserer eller sådan noget. I can't cast that yet. Så nu skal vi se, om vi gør det igen, Mike. Er du klar? Det er hurtigt, er det ikke? Nå, det er hurtigt speed. Nej, jeg venter til den er kørt op til 7 minutter, så står jeg med at optage. Rest in peep et eller andet løser. Ja, I gotta go, helt sikkert.